Jeg har mundtligt givet kongen regeringens demissionsbegæring, som kongen har modtaget. De nødvendige papirer vil senere blive fremsendt. I henhold til grundloven har kongen bedt regeringen om at fungere videre indtil en ny regering er dannet, og det siger vi naturligvis ja til. Jeg er dernæst opfordret til, i overensstemmelse med parlamentarisk skik, at kongen kalder partiernes ledere til sig, og det var kongens hensigt at tage den første runde i morgen kl. 10. Hvorvidt der allerede i morgen kl. 10 kan siges noget afgørende, er vel tvivlsomt, fordi i hvert fald vi, og jeg har også forstået de radikale, først i løbet af dagen holder deres gruppemøder, men det må være rigtigt, at kontakten med partierne kommer i gang så hurtigt som overhovedet muligt. Hvad vil deres indstilling til gruppen i morgen være? Ja, nu skal vi lige tænke over det. Vil de søge kontakt med repræsentanter fra andre partier indtil i morgen? Det tør jeg ikke svare på i dette øjeblik.